tip til, når I løber tracks i regnvejr. Lad være med at løbe de helt hurtige. 100 og 200 meter og sådan noget. Det er fint nok at løbe de her lidt længere, men det her, det er noget af det, der godt kan være lidt farligt, når man løber tracks. Hvis der er vand på banen, så tag det lidt roligere svingende. Giv lidt mere gas på de lige strækninger. Det var bare et lille tip. God træning. Tak for træning. Følg på vej hjem. Og en sidste ting. Husk det her. Få spist og drukket godt efter jeres træning. Så får I en lidt kortere restitutionstid. Og så er I klar til næste træning. Og lige en aller sidste ting. Det fede ved, når det også er sådan rigtig lortevejr her. Jamen altså, kig jer omkring. I har det hele for jer selv. Så I kan skabe jer lige så tosset I vil herude. Vi ses.